Jeg hedder Marike. Jeg er en af lærerne i mad og gastronomi sammen med min kollega Louise. Mad og gastronomi er madlavning, og også finere madlavning. Det er derfor, det også hedder gastronomi. Jeg elsker at lave mad. Jeg elsker også at spise mad. Og det skal smage godt, så det er det, vi kommer til at arbejde med. Vi har en hel masse praktiske ting, vi skal lave. Vi er rigtig meget i køkkenet. Så kobler vi lidt teori og lidt forskellige teknikker til det, så I også bliver rigtig gode til det. Hvis I er rigtig gode til det i forvejen, bare kom med, så lærer I noget mere. Hvis I ikke er så gode til at lave mad i forvejen, så gør det ikke noget, så lærer I bare en hel masse nyt. Vi skal arbejde med mad fra hele verden. Vi arbejder også med mad fra Danmark og forskellige tidsperioder. Vi arbejder med lidt højtider og lidt af hvert. Nogle gange så bager vi også. Vi laver fancy, lækre kager for eksempel. Så har vi nogle gange vi er ude af huset, hvor vi er inde ved Cold College, eller vi er ude at sanke og finde mad ude i naturen, som vi kan tilberede og gøre rigtig lækkert. Vi arbejder med en lækker træretters menu, hvor sådan gastronomien sådan virkelig kommer til at spille ind, og hvor vi har en hel masse sjov grej og legetøj, som vi skal bruge for at gøre det sådan ekstra fedt. Ja, alle kan være med. Det er super fedt. Vi ses.